Henrik. Mit navn er Ole Jensen. Jeg er overlæge på Køge Sygehus, og jeg ringer til dig vedrørende jeres søn Simon. Ja. Han har været involveret i en meget alvorlig ulykke med fyrværkeri, og hans tilstand er kritisk. Så jeg vil meget gerne bede ham at komme ind med det samme. Henrik? Jeg ringer angående din mand Claus. Ja. Han har været involveret i en alvorlig fyrværkeriulykke. Skat, det er mor. Du skal lige ringe. Din bror kom til skade. Det er ikke så godt. Jeg tror, i Bo's øjne var han udødelig. Da jeg kom ned ad trappen efter at putte Axel, så var der kaos. Sikkerhedsstyrelsen, politiet og SKAT lancerer nogle kampagne, der målretter sig mod dem, der benytter ulovligt fyrværkeri, og noget tyder på, at der er særligt behov for netop sådan en kampagne. En ny opinionundersøgelse viser nemlig, at hver 5. mand herhjemme har prøvet at bruge ulovligt fyrværkeri.